Hej de damer. Nå, men nu har jeg altså fundet sættet, som jeg så skal bo i resten af sommeren. Ej, altså. Fra Black Collar og Bæk og Bølge. Det står bare for blødt. Blødt stof. Bare lækkert blødt stof. Og det er det bare. Og så er det bare altså sådan lidt rummeligt og lækkert og luftigt og knappegang og bukser med elastik og lommer og lille opsmøg hernede ved fødderne. Ja. Og så bare den der sådan lidt hippie form i det. Jeg er solgt til det. Fuldstændig. Jeg elsker det bare. Jeg synes, det er så hyggeligt, og det er så dejligt at have på, og det er så smart og afslappende, og det er bare lige mig. Og det er i den her lyse, jeg har på, og så er det i de her smukke farver også. Small, medium er jeg i.